Jamen, goddag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Odense, eventyrets hovedstad. Se, jeg er jo den allermest berømte dansker, der nogensinde har levet. Og jeg er ikke sportsstjerne, ligesom I er det, og måske vokser videre op og bliver det endnu mere. Og jeg er heller ikke popsanger. Nej, den allermest berømte dansker, der nogensinde har levet, blev født i Odense i 1805. Ham vil vi gerne synge en lille sang om for jer, for rigtig at byde jer velkommen til vores by. Men først skal vi lige være enige om, hvem den allermest berømte dansker er. Jeg synes, vi kan sige det sammen. Den allermest berømte dansker nogensinde er H. Og ham synger vi en lille sang om her, nu skal I bare høre. Der får vi alle eventyrene at se. Jeg er Hans Christian Andersen, berømt i alverdens byer. Nu vil jeg lukke bogen op for mine eventyr. De springer frem og bærer et blad på din fantasi. Du kender dem, jeg elsker dem, det er poesi. Tryllerier, der er mening efter i. Jeg startede i en andegård, det er sandt, det er ganske vist. Det kan løfte, men fik svanefjer, så jeg blev berømt til sidst. Der er prinsesser overalt, en heks, en prins, en tændsoldat og kærlighed på tallets top. Og så er der jo en kejser, der går med nøgen krop. Jeg er Hans Christian Andersen, en herregal hører for smuk. En kone med æg, og så er der jo Klodshals, der kommer med sin genebog. Eventyr. Der er spændende og romantik. Prøv stop et øjeblik. Det handler om dig selv. Hans Christian Andersen, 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 Andersson, Andersen, Andersen, ja, H.C. Andersen, Andersen er her. Så, nu har vi fået slået fast, at I er kommet på besøg i Odense, og H.C. Andersen selv er her for at byde jer velkommen. Nu ved jeg godt, I er her for at vise, hvad I kan på gulvet. Men allerførst synes jeg lige, at vi også skal kigge ind i den gode gamle eventyrbog, som vi jo alle sammen har stående hjemme på reolen, og en gang imellem tager ned og støver af, og så kommer der en historie. Nu skal I høre en historie. I må gerne ætte lidt med på, hvad det kan være for en. Det er en historie om en, som holder utrolig meget af tøj. Det er en, der vil give alle sine penge ud til nyt tøj, hvis det skal være, piger, og det er ikke jeres mor. Hvem kan det så være? Du rækker hånden op og siger, har du glemt det? Du rækker hånden op og siger, skal vi se, om det er kejseren? Jeg prøver lige at tænde ham med min usynlige fjernbetjening. Kejserens nye klæder. Bum! Det var kejseren! Klæder, hver af dem på kan jeg komme efter, hvilke med i mit rige, der ikke dur til det embede han har, således kan jeg kende de kloge fra de dumme. Det er nydeligt ganske erklæret. Til det mønster og disse farver. Ja, det er en kostbar dragt. Det er kønskulør, det er dejligt. Og det fornøjer os. Men hør, jeg ser jo ingenting selv. Skulle jeg være dum? Skulle jeg ikke du til at være kejser? Jo, det er nysseligt, magnifikt, excellent. Kejserens nye klæder er mageløse. Og hvordan sidder det ved siden af? Jeg sidder det ikke godt. Se mig, betragt mig, se mine nye klæder. Og så var det jo kejseren stolt, som han var, med næsen helt oppe i skydækket, gik igennem byen. Først gade op, så gade ned, så gade op, så gade ned igen. For denne dragt er igen, den mest fantastiske dragt, som man har set noget om. Betragt de skønne, flotte skærmer, og bare nærmer jeg alle det her, og jeg er ene som klædt af deles pragtfulde stykker. Og kejseren løb igennem byen, lige indtil vi når frem til det sidste kapitel. Og hvad står der i det sidste kapitel? Nu skal I gætte igen. Står der,
Der kom en dreng frem fra rækken af folk og pegede fingre efter kejseren. Eller står der kom en pige frem? Eller står der slet og ret, der kom et barn frem? Hvad står der i bogen? Du siger, en pige. Det var en god idé, du har i hvert fald mange opbakkere. Ja, hvad siger du? Et barn, måske et pigebarn, hvem ved jeg? Og et barn også, ja. Hvad siger du? En pige. Og hvad siger du helt dernede i den blå der? Hvad siger du? En dreng, så har du fået en hel med. Og ved I, hvad det rigtige svar det er? Det er et barn. Og så var det, jeg tænkte, at det barn, det kunne da lige så godt have været dig. Prøv lige at komme. Ja, nej, dig. Prøv lige at komme. Kom du bare. Ja. Nå, hvad hedder du? Freja. Det er flot, Freja. Se, nu kommer den her lige ned i Freja-højde. Og se, Freja, nu skal du lige pege efter kejseren, ikke? Du skal pege efter ham sådan der, ikke? Sådan der, ja. Og nu, Freja, nu tæller jeg til 3. Og når jeg så har sagt 3, så skal du bare, så højt som du kan, råbe de verdensberømte ord efter kejseren. Skal vi sige det, Freja? Ja, ved du godt, hvad du skal sige? Nej! Jamen, det gør ikke noget, Freja, for jeg visker dem til dig. Er du klar? Så peger du, og så tæller jeg til 3. Og så skal I bare høre de verdensberømte ord fra Freja. 1, 2, 3. Jamen se, han har ikke noget tøj på. Klap lige af jer! Fantastisk, Freja! Så var du dygtig. Og jeg kan godt afsløre Freja. Det går altid godt, når det er piger. Det tør jeg godt sige i dag, for det er så mange piger nu. I går var det en dreng, der optrådte et andet sted. Og så var det en dreng, ikke? Og jeg sagde nøjagtigt den dreng, som jeg nu sagde til dig, Freja. Jeg sagde, skal vi to ikke aftale, at nu tæller jeg til 3, og så råber du de verdensberømte ord efter kejseren. Så sagde jeg ikke, jo, det skal jeg da nok gøre, hvis du gerne vil have det. Vil du have det? Og så sagde jeg, ja, jeg vil have det, sagde jeg. Og så gentog jeg mig selv for at være helt sikker på, at han nu også havde forstået det, for det var jo en dreng, ikke? Jeg skal lige have dig ved et par gange, ikke? Så derfor så sagde jeg altså til ham igen, jeg tæller til 3, og du råber de verdensberømte ord. Ja, sagde jeg knækken. Og så sagde jeg, talte jeg til 3, og så råbte han, de verdensberømte ord. Drengen har vi ikke været heldige med i dag, men det bliver vi med i gang i dag her på gulvet. Og ved du hvad? Det bliver helt fantastisk. Nu kommer der et eventyr, så måske er det allermest kendte i hele verden. Det er oversat til 142 forskellige sprog, og det handler faktisk om en prinsesse. Og prinsesser er der, som vi også hørte det før, mange af her i dag. Hende, I skal møde nu, hun hedder prinsessen på ærten. Kommer ind her. Sådan. Og hvad siger hun så fra Jeg har eventyret? sovet skrækkeligt slet. Jeg har næsten ikke lukket mine øjne på hele natten. Jeg må have ligget på noget hårdt. Ja, for jeg er ganske gul og blå over hele min krop. Og det er forskrækkeligt. Ja, for jeg er en rigtig prinsesse. Og denne ært, den skal på kunstkammeret. Og så skal jeg giftes med prinsen. Ja, det er jo det, hun skal, prinsesse på ærten. Vi ved det jo godt, at eventyret er. Og ved du hvad? Prinsessen på ærten er jo det, man kalder et populært eventyr. Og hvis man skal sige ordet populært kort, så siger man pop. Og det er også derfor, der er noget, der hedder popmusik og popsange. Og nu har vi faktisk taget eventyret fra prinsessen på ærten i bogen, og så har vi lavet det om til en popsang. Så nu skal I høre popsangen om prinsessen på ærten, som jo lige så godt kunne være en af jer. Den kommer her. En kongesøn, han var ung og flot. Han ville giftes med en rigtig prinsesse. Han rejste verden rundt, men ven var så ægte, at han skulle med. Og så en aften i regnvejr og blæst kom en rigtig, men ventet gæst. Hun er prinsessen på ærten, og sammen skal de to mærke verden. De
skiftes med at være den, der er den. Prins og prinsesse på verden. Husk at du er den, der selv skal ud og opleve verden. Både glæden og smerten er ligesom prinsessen på verden. Yeah! De næste 20 madrasser og 20 dyner, der fulgte trop. Hun kunne slet ikke lukke et øje, men hun lå i sin himmelsengsøje. Hun fik række i gul, brun og blå, på grund af ærten, som hun lovede på. Og prinsen gifter sig med sin prinsesse. Hun er en kongelig delikatesse. Hun er prinsessen på verden, og sammen skal de to gerne færden. De skiftes med at være den, der er den. Prins og prinsesse på verden. Husk at du er den, der selv skal ud og opleve verden. Både glæden og smerten, ligesom prinsessen på verden. Husk, det er dig, det er dig, det er dig, ja, det er dig, det er dig, det er dig, det er dig. Så kunne vi lave prinsessen på ærmen om til en popsang. Det gjorde vi så nu. Og ved I hvad, inden I nu sådan skal i gang med konkurrencen sådan for alvor, så ved jeg jo godt, at det handler om at vinde. Selvfølgelig handler det også rigtig meget om at være med. For bare det, at man er så god til gymnastik, som de er, ja, så er man noget. Og det er det, det handler om her i verden. At være noget og gøre noget. Men jeg tænkte, når det nu alligevel skal handle om at vinde, så kunne jeg godt tænke mig at lave en lille konkurrence med jer her allerførst. Og derfor skal jeg spørge, for jeg har nu taget præmier med. Er der nogen af jer, der kunne tænke sig helt fra start i dag at vinde et kort? Og så er der nogen, der siger, et gavekort måske. Og andre siger, måske op blandt de voksne, et kontokort, et betalingskort. Det lyder interessant, det lyder interessant. Nej, ved I hvad det er, I kan vinde? Det er et postkort. Og dette postkort kan vindes af den, der lige rækker hånden op. Ja, så skal jeg jo nødt til at vælge. Det bliver svært. Så vælger jeg dig. Ja, dig, jeg lige peger på. Nej, du har lige taget hånden ned. Det var dig, jeg pegede på. Kom. Ja, kom det var. Hvad hedder du? Nicoline, kom her. Hvor kommer du fra, Nicoline? Fra Grænsted. Nå. Jamen, så skal du høre her. Fra Grænsted. Den kommer her. Står her. En, der skal gætte. Og nu skal du nemlig gætte. Du skal nemlig gætte. Og ingen må hjælpe til. Hvilken by blev H.C. Andersen født i for 207 år siden? I et årstal, der hedder 1807. Du får 3 muligheder. Bare rolig. Du får 3 muligheder. Hvis du så ikke lige kan klare det ud for dem, så må du også ringe til en billede eller fjerne 2 forkerte svar. Skal vi se. Hvilken by blev H.C. Andersen født i 1805? Var det Odense, Døllefjelde Musse eller Barcelona? Og dig, ved du det? Hvad? Ved du det? Jamen så sig det. Så sig det til os. Hvilken by blev H.C. Andersen født i 1810, så højt alle kan høre det? Odense. Var det rigtigt? Det er piger. Jeg synes altså, jeg ved godt, jeg slet ikke har set alt det, I er dygtige til, for det er jo først nu konkurrencen begynder, I virkelig skal vise det frem. Men jeg synes altså, I er fantastisk dygtige allerede. Jeg er nødt til at fortælle jer, at i går, der stod vi jo der optrådt, hvor det var drenge. Og så kom der også en dreng op der, ikke? Og han stod jo der ved siden af mig, deroppe med mikrofonen, ikke? Og jeg sagde nøjagtigt det samme til ham, som jeg lige sagde til dig.
Jeg sagde til ham, nå, hvilken by blev H.C. Andersen født i? Og så sagde jeg igen de her 3 muligheder. Odense, Døllefjelde, Huse eller Barcelona. Så sagde knægten, hvor dum tror du, jeg er? Så sagde jeg, jamen, kom nu med det. Nej, sagde knægten. Jeg trækker bare lige spændingen ud, ikke? Kom så med det, sagde jeg så. Odense, Døllefjelde, Huse eller Barcelona. Og så sagde han, Barcelona. Det kunne I da aldrig have fundet på, vel, piger? Nej, og ved I hvad? Nu vil vi ønske jer lykke til med alt det, I skal gøre i dag her i Odense. Her kommer nemlig sangen Odense Eventyrs Hovedstad, og vi ønsker jer høj, held og lykke. I dag skal I virkelig vise, hvad I duer til. For I er alle sammen ællinger, der lige med et, når I står på gulvet i lyset, og når musikken spiller, bliver til de smukkeste svaner. Her kommer sangen Odense Eventyrs Hovedstad. Velkommen til vores by. Da vi fra Danmark bliver fra Fyn, fra eventyr og Fyn, vi har Odense. Vi har skov, vi har slot med stier og gamle huse, kønne stier i Odense. H.C. Andersens første hjem i 1805 var det lille gule stummer, der nu på hjørnet, og mor faste tøj for rige folk i byen i Odense. Og så rammer vi lige fundet lidt optøjer her, hva'? Det er slet ikke på jeres niveau, men vi prøver ved Odense. Og vi rammer op i jagt her. Ved det lidt finans i hals. Men vi fra Odense. Eventyrene højt taktik. Dermed garanti. Rammer både store og små overalt i verden. Nu vil vi selv, hvor eventyret kommer fra. Det er Odense. Velkommen og lykke til. Tusind tak til H.C. Andersen og hele hans skønne eventyrlige parade.